i front! Følg med døren, følg med døren. En mand nede. En tango nede, drenge. Hvor er Rikke? Ja, her. Rikke, kom. Vi skal bruge en mand mere. Ja. Fint, jeg stikker den vej. Herfra den vej. Kom. Ja. Kom. Det er jo venlig 30 sekunder. Hvis der kommer en ud i det hul dernede, drenge, så er jeg færdig. Der er en mand derovre. Der står en derovre, der er en. Du kan se nu. Der står en nede igen. Han slet stikker frem. Den der over. Ja, så er det. Drenge, der skal ske noget. Vi må ikke stå stille for længe. En mand nede, jeg har bare en til over stort vandtønd. To mand nede ved stort vandtønd. Han er inde, altså. Han er der ikke så vigtigt. Dernede her ikke. Stort vandtønd har det. Ja, men den er væk. Jeg tror, den er fri. Der er noget to mand. Skal jeg sætte på maven? Stæv. Godt, godt. Så er første hul. Stæv. Ja. Stæv det nu. Du holder. Ja. Det er hovedet, Kig langt. Kig langt. Vi skal frem. Kig langt. Ja, lige præcis. Ikke noget udefra. Der sidder en. Vi har en lige under. Vi har en lige under. Ja, der. Nu skal jeg tænke højere op. Ja, vi har prøvet at få den til at passe. Men han er stadig. Ja. Han er væk. Hvilken med hovedet, med hovedet? Ej, det er der. Han er væk, ham der under. Han er væk, ham der. Hold. Han sidder lige over til venstre. Jeg er klar igen. Kom ned. Stod lige rundt om her. 3 minutter. Jeg tror, der sidder en til. Jeg ved det ikke. Ja, der står en i tunnelen, siger du. Han står lige til venstre. Ja. Hvorhen? Nu er der bare for øjnene ude. Kan det komme til? Udlån. Hvor er det venstre side? Go! Der er to mand! Vi må ikke skyde inden for sporene af. Må vi ikke? Nej, vi må ikke skyde inden for sporene. Vi kører bare på. Vi rykker på nu, skidt. Vi har en op bag fladen op. 2 mand nede. Jeg ser 3 mand. Der var ikke rigtig noget. Øj, gå. Vi skal ned. Kommer i det hul her lige om lidt. Kig ud. Carsten. Det må godt skyde det mine. Ja. Ja, fri. Jeg kan lave. Ja, man. Negativ. Nej, hold mit hul, dreng. Jeg kan godt se ham. Jeg skal have en lidt tættere på her, dreng. Jeg skal have en til at holde mit hul. Hold nu, 2 højde. Han er væk. Ja.
det hele. Er en, der holder ryggen? To mand ned her. Vi er udenvand, vi er udenvand. Er de også udenvand? Ja, dem nede i bunden her. Bagfra. Midt i det hele, dreng, for på. Jeg holder fint hul. Om! Hvad sker der der? Blå mand, flyt dig! Han gemmer sig bag en død mand! Jo, og jeg har lige skudt dig med det blå. Så skal vi have en bagfra. Vi skal have en mand mere ind! Ja, det er ordentligt. Kom ind. Skal vi frem? Starten? Ja, det er ordentligt. Starten? Modtaget. Nå, tak. Skal vi få det? Kom her. Er der en, der holder der? Ja, jeg tror også, jeg ramte der. Har det? Jeg er ramt!